Hej alle sammen. I dag der vil jeg vise jer, hvordan man laver sublimering på det her mulepose. Og som man ser, sublimering, det er der, hvor at man trykker noget ind i stoffet. Hvis jeg lige går lidt tættere på her, så kan I se, at det er sådan helt indeni, og der er ikke noget folie på. Så det vil jeg vise, hvordan man gør med den her video. Så det jeg starter med, det er, at jeg går ind, jeg bruger bare Word, fordi at det er nemmest at se, hvor man den printer ud inde i det, synes jeg. Man kan bruge alt, hvad man lige tænker, at man kan printe fra. Jeg indsætter mit eget logo. Det er by Whiteland logoet. Jeg har mange ting liggende. Sådan der. Og så kan jeg bedst lide, når den ligger ned. Og det jeg så gør, det er jo egentlig bare at fylde det ud. Der skal ikke stå noget andet. Jeg har jo lavet en af siderne på muleposen, så nu laver jeg den anden igen. Fylder jeg lidt ned. Sådan. Og så er det bare at udskrive den. Der er ikke så meget fik om det ikke den. Epson SCF 100 serien, det er den jeg bruger. Den er jeg virkelig glad for. Det er tekstil. Skal man huske at trykke den på, fordi at det er stof vi printer på. Og selvfølgelig på en høj standard. Så går jeg altid lige og tjekker, at den er spejlbillede. Det skal det være. Og at mit papirstørrelse er samme som mit dokumentstørrelse. Så prøver vi at udskrive. Nu er min printer i gang med at printe det vi skal bruge. Husk altid, når I har de her sublimeringsprinter her, og lige får tjekket op på, om de her de virker. Om alle blækkene er, som de skal være. Jeg lavede en tidligere i dag, den så sådan her ud. Så skal man altså lige få tjekket og få lavet sin rengøring af sin maskine. Virkelig anbefales. Så er den ved at være klar. Så fik den printet det ud, og nu ser det sådan her ud. Den er jo spejlvendt, det vil sige, når I kigger nu, så er den jo vendt rigtigt. Som I kan se på, jeg bruger det sublimeringspapir, jeg bruger, er inden for tekstprint. Det synes jeg er klart det bedste. Også fordi, at de kommer med en lille oversigt over, hvor meget de skal have til de forskellige ting. Den siger nemlig her, at polyester, som det er her, det er, det skal have 204 grader. Og så skal det have et sted mellem 35 og 60 sekunder. Jeg har printet med det her, trykket på det med, jeg tror noget 53 sekunder. Og det var helt fint, det var så flot. Så det vil jeg anbefale. En anden ting skal I huske, når I sublimerer, at tingene skal være over 65% i polyester, for ellers så kan man ikke lave trykket. De muleposer, jeg sidder med her, de er 80% i polyester, så de tager godt imod. Sådan. Nu gør jeg det, at jeg lægger mit print der, hvor den skal være. Jeg har sat min varmepresse i gang med at varme, og jeg gør det her klar nu til. Og inden jeg gør det, det er faktisk, at et stykke helt almindeligt bagepapir lægger jeg lige ind i, fordi så er jeg sikker på, at den ikke får lavet tryk ned på bagsiden af den, eller indeni, så ikke det smitter af, hvis man får givet den for meget tryk. Så det synes jeg er et godt lille fif at have med, og det kan man godt lige lægge ind i. Sådan. Næste det er, at man skal tage sådan en fnugbørste, fnugrulle hedder det, og så lige få taget alt, hvad der ligger. Så hvis der ligger nogle ting ovenpå, så skal det lige fjernes. Og det allerede der var lige lidt nuller, det skal lige væk. Og så kan man lægge det ovenpå her. Så. Og jeg
Jeg lavede en tidligere dag, den der kærlighed for print. Det er mit lille motto her. I min lille biks. Og så sætter jeg supplementeringstape på. Det er sådan noget heat resistant tape. Altså varmeresistent. For at holde det her tryk her på plads. Jeg giver den en i hver side, fordi så når jeg flytter muleposen her lige om lidt, så får jeg ikke, jeg skal lige lægge lige på, så flytter det sig ikke fra der, hvor jeg gerne vil have, det skulle sidde. Så, jeg vil lige være der. Den får mere her. Og så er det bare at vente på, at varmepressen herovre, den er færdig. Så nu er den klar til, at den bipper og siger, at den er klar til den på ind. Så nu flytter jeg den her. Og så henter min mulepose. Kom der. Og så forsigtigt ind. Prøv at undgå at få de her kanter her ind og ligge, fordi nogle gange, hvis den så har for meget en kant på, så kan trykket godt ikke få lige så meget tryk herop som hernede. Så jeg prøver altid lige at have en kant ud over her. Så er det bare at se, om den lukker rigtigt. Sådan der. Luk den til. Og tryk start. Og som I kan vise, er den sat på, den står lige nu på 203, og den skulle gerne stå på 204, og den talt ned for 54. Når den så er færdig, så bipper den igen, og så tager jeg den ud. Så bipper den, jeg slukker den her. Og så tager vi den ned og håber på, at den er blevet lige så flot som den anden side. Jeg kan lige kigge hernede først. Prøv lige at se den farve. Og jeg kan se, at jeg har glemt noget på den anden side. Nå, spændende. Så hvis man lige hurtigt lurer det sådan lidt, så er det faktisk lige så fint og flot på den her side som den anden. Og der er ikke noget, der smitter, og ikke noget, der er pænt. Så jeg håber, I kunne bruge videoen, og ellers så velkommen til at kommentere på det, og skrive ind til By Whiteland. Jeg findes både på Instagram og på Facebook, så skriv, hvis I har nogle spørgsmål, så vil jeg gerne prøve at se, om jeg kan svare på dem, og hjælpe. I må have en rigtig god dag. Hej! Lige sådan en PS, nu sagde jeg godt nok farvel, men hvis mere, som den her kvajer, jeg fik lavet, for jeg havde totalt glemt, at jeg havde jo supplemeret på den ene side. Læg et stykke bagepapir under. Så når I supplemerer noget på den ene side, og skal vente om at supplemere igen på den anden side, så læg et bagepapir nedunder. Det er en tanketors for mig af, men nu vender jeg bare lige måtten om. Tak for nu.